alle sammen. Igen. Hej. Så blev klokken godt og vel 6 nu. Ja, 4 minutter. 4 minutter i 6 om morgenen. Og nu har Cammy og mig bestemt os for at gå i seng. Nu Så skal vi, vi i seng og have vores dejlige 4 for hun skal i timers søvn. biografen i morgen og se National Treasure 2. Så, og det vil være lidt nederen for hende, hvis hun faldt i søvn, ikke? Egentlig. Så ligger man der Så vi har tænkt os at få i hvert fald et par timers søvn. Så nu er vi gået ind på mit værelse. Vi har fået redt nogle madras. Jeg har fået redt en madras op til mig selv, så hun kan sove i min seng. Det er fordi Mia, hun er så sød. Gud ja. Du lader mig sove i din seng. Du var villig til at sove på gulvet. Jeg er vant til at sove forskellige steder. Men skal I ikke lige have et kig på min plakatsamling nu? Vi er i gang. Det synes jeg. Se, hvor lækker Georg kan have fået med sammen. Det er nu ikke så meget ham, jeg kigger på. Hold nu kæft, Mia, det er Georg. Altså, som I nu kan se på mine plakater, så... godt, at det er Georg, du kigger på. Det er ikke med vilje, men det er ham, dit blik, det lander på med det samme. Right. Det er det. Ja, også på de plakater, hvor Bill står alene. Ja. Så er der lige en plakat ovenover, hvor Georg kan er med på, og så glider dit blik lige så ubemærkeligt op på det. Som I nok kan regne ud, så er Bill min yndlings. Og hun er... Og hun er vildt forelsket i Georg. Ja. What? Jeg kender jo ikke engang fyren, hvordan kan jeg så blive forelsket i ham. Sandt nok. Men du synes, han er hot. Det er rigtigt. Det er han fandme også. Men I modsætning til Splejsen Bill. og hvis I kigger op på min opslagstavle, kan I se billetterne til Cinema Bizarre-koncert. Cinema Bizarre! Jeg er så jaloux, det er helt vildt, Mia. Cinema Bizarre. Jeg vil med. Jeg sniger mig med i din kuffert. Fedt, hvordan vil du komme ind til koncerten? Du tager din kuffert med. Right. Den kigger de altså igennem, skal jeg hilse at sige. Nej, Jo, de gør så. Nej, Jo, de gør så. Nej. Det gjorde de i Essen til Tokyo Hotel-koncerten. Var de bange for, at du sådan folk med ind? Nej, de ville bare smadre. De ville ikke have, at jeg havde flasker og sådan noget i min taske. Heller ikke, hvis der var plads. Okay, vi har altså dyrebare minutter på den her. Vi skal ikke sidde og chatte alt for meget her. Okay. Men Okay, så. Jeg føler mig guess. stadig nøgen uden at den smukker. ja. Prøv lige at se mine smukke fingerringe her. Den har jeg fået af min mor. Den er, hvad fanden er den? 40 år gammel eller sådan noget. Ej, 30 år gammel. Noget af den stil. Ja, det er så. Den er 30 år gammel. Og denne her, den kommer fra London. Som jeg har købt i... Hvor fanden har jeg lige købt den? Jeg tror, jeg købte den på Campen Market egentlig. Som brænder lige Som nu. brænder lige nu. Det er fandme sørgeligt der. Campen Eller vi Market. ved ikke, om de har fået flammerne under Jeg kontrol. tvivler på det. Det var Ja. enormt. Flammerne var enorme. Flammerne er enorme. Det er synd for Campen. Jeg vil dog også se, hvordan det står til. Ja. Og den her har jeg købt i Tyskland. Sammen med Mia. Ja. Sammen med Mia. Jeg ved faktisk ikke engang om... Jo, det var i Tyskland, fordi vi var over grænsen. Det var over grænsen. Ja. Vi var over grænsen. Du købte den i Det vil Duborg. sige, at alle de 3 ringe, jeg har, de har en historie. Mm. Det er dejligt. Og jeg har faktisk et smykke mere. Det er den her halskæde. Den er faktisk købt i Prag. Hvor du også har købt en Tokyo Hotel-taske. Oh yeah. Og min Schreie-CD. Ja. Ikke Schreie så lavt, det kan men Schreie. Og det var også trist, det der med koncerten, synes jeg. Det var fandme trist. Hvor nederen er det lige, at den allerførste koncert på Semafia Gratron, den starter i Prag, den dag, hvor jeg skal hjem. Lige når vi sad bare sådan totalt nedtrykte, indtil vi var ude af Tjekkiet. Altså, og Christian, han gjorde det ikke bedre. Han sad bare... Men så fuck dig, mand. Jamen altså. Så kom der også lidt frustration ud af Cammy. Det er så skægt at se på, synes jeg. Ja. Jeg synes, det er skægt at se på dig, der bliver frustreret og sur og så flipper du fuldstændig. Du er så kær. Jeg er frustreret. Ja. Men vi vil i hvert fald sige godnat og sige, at det her det er vores sidste video for den her tur. Med mindre vi bestemmer os for at lave et eller andet i morgen, men det hvilket vi tvivler højst på. sandsynligt gør. Ja, hvilket vi egentlig højst sandsynligt gør. Fordi at i morgen... Men godnat, folks, eller godmorgen.